Hej, og velkommen til vores anden ASMI-video. Vi har et par spørgsmål fra... Vi skal finde. Find det nu, Joachim. Din langsom, ikke? Du er inde på min mobil. Nå. Lige i krydset. Vi skal ikke finde den før. Der. Så op. Okay, Emilie... hun spørger... Mit udseende fra 1 til 10... 9. 10! Joachim giver den, siger jeg giver den 9 her. Ej! Det er med synes. Og så har... hvad synes jeg om mig? Det er også en... Du er en pæn pige. Du er en fucking skatter, mand. Jeg elsker dig. Du er sjov. Du har... Og så har du en mega vild kæreste. En mega god ven. Eller en jeg er mega gode venner med. Kom nu. Han, ja. Så har vi nogen fra en hedder Karoline Thorup. Hvad synes jeg om mig? Jeg synes, du er en pæn pige, og jeg har snakket med dig et par gange nu i Aalborg. Og Kender dig ikke. ja, han kender dig. Han er tyk. Dit udseende fra 1 til 10, der får du 9 af mig. Kender dig ikke. Fuck, din overligger, hvad sker der? Elisabeth. Elisabeth. Nej, Lisbeth. Er I sur på nogen? Nej, jeg er bestemt ikke sur på nogen. Nej. Har I nogensinde kysset en pige? Jeg har kysset mange piger. Det har jeg også. Jeg var ikke lyst til at nævne navn på dem. Og mange kærester har jeg haft. Det er også fra Lisbeth. Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke. Mange. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. 2. De kærester jeg har haft, men et par stykker. 2. Hvem er I forelsket i? Vær helt ærlig. Ja, Emilie. Ja, der er ikke nogen hemmelighed. Jeg er forelsket i Maja Jakobsen. Og iPad mod iPhone. iPhone. Der giver iPhone, ja. iPad mod fjernsyn, mobil, fjernsyn, mobil, slik eller chips. Eller patter. Ja, Også god røv. Cristiano! Nå. Sebastian Christensen, han har et spørgsmål, men hvorfor er vores mixer dårlig? Vores mikrofon i computeren, det ved jeg ikke. Det er Joachim, der har sådan en dårlig computer. Skide lige, okay. Så har vi et fra Ida, om vi kan lide giraffer. Nej, jeg er bestemt bange for giraffer, fordi de er så høje, og så kan jeg ikke lide det, fordi nogle gange så savler de også. De er så seje. Og så er der et spørgsmål fra Niklas Peder Melgaard. Hvad synes du om mig? Du er min bedste ven. Det har vi været siden vi var 5 år gamle. Og det skal jeg bruge så. Der giver vi lige hånd. Hvornår kommer det? Louise Madsen, hvornår kommer det ryddet op? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke rigtig tid lige nu. Jeg synes det er lidt svært at komme videre med oprydningen. Stolper! Så har vi et spørgsmål fra Sascha Clausen. Hvorfor vil vi blogge? Fordi at det er sjovt. Vi synes det er fedt. Ja. Det er noget skide sjovt noget. Ja. Nå. Ja, så det var det. Mere for i dag. Men jeg håber vi har lejlighed, det sker mere. Men vi ses.